I dag er Livets Skole på besøg hos Kim Boye. Kim, den mentale kriger, eller Kim Boye, som er tidligere professionel fodboldspiller, forfatter af Den Mentale Kriger. En mand, som virkelig har en oplevelse af i hvert fald at tage ansvar for sit liv, mm-hmm. på trods af mange udfordringer. Min datter har været så heldig at være i dialog hos dig. Og hun sagde faktisk, hun godt tænkte mig, at jeg stillede det her spørgsmål. Hvad er forskellen på Kim Boye og Den Mentale Kriger? Kim Boye, det er privaten. Og Den Mentale Kriger, så er jeg på en mission. Og jeg har det meget godt en gang med at kunne skjule mig bag en mission. Det er det, der får mig ud over stepperne. Det er, at når jeg er Kim Boye, så er jeg mere introvert. Så er jeg mere i mit eget hoved. Mm. Og når jeg er Den Mentale Kriger, så er jeg i andres hoved. Så når jeg er ude og holde foredrag, så er jeg på en mission, så er jeg Den Mentale Kriger. Så kan jeg stå og tale foran 1000 mennesker, uden det rører mig. Ligesom da jeg spillede fodbold, der kunne jeg gå ud og levere varen. Og når jeg er Kim Boye, så er jeg blottet. Så har jeg ikke lyst til at stå foran 1000 mennesker. Så har jeg ikke lyst til at gå ud og spille fodbold foran en masse mennesker. Så er mig selv. Så det er, hvor så, du er sårbar? Ja, så altså for mig så er det ligesom, at når nogle bankfolk tager jakkesæt på, eller politimanden tager sin uniform på, så er Den Mentale Kriger, det er nok min uniform. Mm. I din bog, der beskriver du meget om, din opvækst har ikke været helt let, for at sige det pænt. Mm. Altså når vi ser den på, i hvert fald når jeg læser den, så tænker jeg, det her har været en hård rejse. Mm. Men det er egentlig ikke den oplevelse, jeg har, når du fortæller om det, at du betragter det som en hård rejse. Nej, altså jeg har det jo sådan, at når du vokser op i lugten af lort, så lugter lort ikke dårligt. Mm. Og for mig, der tog det mange år, før jeg fandt ud af, at det var lort. Det var først, når andre mennesker begyndte at bekræfte mig i demokraft, det må have været hårdt, det der, Kim. Er du sindssygt, så begyndte jeg at tænke over, kunne vide, om det er derfor, det var hårdt. Og så begynder man at adaptere andre menneskers holdninger og andre menneskers smerte, og så pludselig så kunne jeg mærke, at der var sådan en offerrolle over i mig. Gud, ja, det var da også synd. Jeg havde jo ikke en far, der hentede mig. Jeg havde jo ikke en far, der kom ud og så mig spille fodbold. Og pludselig blev det synd. Men det var det jo ikke, da jeg stod i det. Der var det jo bare en hverdag, der skulle håndteres. Så for mig var det noget om at træde tilbage i, træde væk fra andre menneskers holdning, og gøre det, jeg var bedst til. Det var at leve mit liv med de kort, jeg havde fået på hånden, og ikke blande andre menneskers kort ind i den hånd, jeg har. Jeg havde fået mine udfordringer i livet, og dem skulle jeg løse. Og andre mennesker, som syntes, det var synd for mig, det var faktisk næsten det værste. Fordi så fik jeg øje på, at der var måske noget, der kunne være galt. Der var ikke noget galt. Jeg har fået et kort på hånden, og dem skulle jeg løse, og det har jeg det bedst ved. Så jeg bryder mig ikke om at sige, at mine forældre var dårlige forældre, eller at skolelæreren var dum, selvom det har gjort mange gange, fordi det var ligesom den rolle, jeg var inde i. Men i dag, der er det jo anderledes. Der er livet mit. Og de udfordringer, jeg har, dem skal jeg jo løse. Det her handler det egentlig om, at du har taget ansvar for, hvordan du selv føler omkring din fortid, det du lever i nu, og hvordan du forholder dig til ting. Så du har jo både den her sårbare Kim privat, og så den mentale kriger, der er ekstremt stærk. Og der er jo mange, der oplever at være ekstremt sårbar, og egentlig tager det med overalt. Mm. Har du taget ansvar for at dele de her ting ad? Jeg ved ikke, om jeg har taget ansvar. Jeg tror bare, at når man begynder at lytte til mennesker, hvad der er svært, så adopterer du det, andre mennesker synes, der er svært. For mig, der er vi alt, hvad vi gerne vil være. Så når jeg er hård, så er jeg hård. Mm. Når jeg er sårbar, så er jeg sårbar. Men jeg behøver ikke at være sårbar alle mulige steder, hvor jeg ikke kan bruge det. Så har jeg min arbejdshat på, at nu fik Jan lov at opleve forleden dag, at når folk stikker knive i ryggen på mig, så har jeg lyst til at trykke tænderne ind i baghovedet på dem, og det er der, hvor jeg er vokset op. Så har jeg det kort på hånden, og det er jo en gave derfra, hvor jeg kommer, at jeg kan være enormt tydelig, og jeg kan være enormt hård. Det er en gave. Mm. Jeg kan bruge den i situationer, hvor mennesker skal have en chokeffekt. Så har jeg en skrøbelig side, hvor jeg kan være det mest sårbare menneske, det mest ømfindige menneske. Og det er jo fordi, at jeg også kender min egen smerte, jeg også kender min egen grænse. Så jeg har bare, i mit univers, så har jeg langt bredere spekter, hvor jeg gør ikke noget rigtigt forkert. Det er det, jeg har. Hvor der er nogle mennesker, når de er sårbare, så kigger de på, nej, kan det være rigtigt, at jeg er så sårbar? Kan det være rigtigt, at det gør så ondt? De gør det hele tiden op i at være rigtigt eller forkert i stedet. For jeg har det sådan, at når jeg er et sted i mit liv, så vil jeg have det mest produktive ud af det. Fordi det er der. Jeg kan ikke løbe fra det. Det er der. Jamen, så må jeg bruge det produktivt. Så det er der for at lære dig noget? Ja, helt sikkert. Og jeg kan, altså, når jeg træder frem og fortæller mennesker, hvordan jeg har det som menneske, så opdager jeg, at alle har det sådan. Mm. Alle har det sådan. Jeg har jo siddet med rockerpræsidenter, jeg har siddet med de største erhvervsfolk, jeg sidder med ministre, og når jeg tager hul på, hvad det er for en følelse, der driller mig,
så har de den alle sammen. Alle sammen bruger bare et helt liv på at skjule det. Underlig seksualitet, eller underlig forhold til fremmedarbejder, underlig forhold til luder og læber og bøsser, og der er bare ikke nogen, der tør at sige det. Men når man siger det, så siger Gud, har du det også sådan? Ja, men det gør mig ikke til et dårligt menneske, for jeg behandler alle pænt. Men alle mennesker har nogle forskellige syn, som vi ikke tør at sige, fordi det er adapteret ind i vores samfund, at det er sådan, at vi skal have det. Så hvis vi har det anderledes, så skal vi tie stille. Vi må ikke sige, hvordan vi har det. Men hvis ikke vi tør at lægge ord på, hvordan vi har det, så skal vi ikke ændre det. Så bliver det bare sådan en dyb følelse, vi har inde i. Så for mig der er det langt vigtigt at bare være ærlig. Og gennem ærlighed, der opstår der en god og en ærlig dialog, som gør, at Gud ja, det kan jeg sgu godt se. Og så først der er der nogle ting, der ændrer sig i mig. Men så det giver også noget frihed, jo. Jamen for, ja. Både over, ikke? Fordi vi føler os jo også, bliver vi så dømt på det her? Fordi der er jo rigtig mange, der går rundt i vores samfund og dømmer andre. Og dømmer os selv, for den sags skyld. Jamen, vi har skabt et samfund, hvor det hele tiden gør os op i, hvad der er rigtigt og forkert. Og så bliver vi hele tiden dømt. Mm. Vi har ikke gjort op i, hvad der er mest produktivt. Og vores samfund i dag, det er skabt til, at vi skal ud og producere penge. Vi skal ud og skabe noget, som giver mening for samfundet, og ikke et liv, der giver mening for dig. Mm. Så når du lytter til dig selv, så træffer du også nogle valg, som selvfølgelig har nogle konsekvenser, hvor du skal være klar, og når du hopper ud af kassen, vil der også altid være nogen, der peger på dig. Mm. Og siger, hvad fanden laver du derude? Hvorfor træffer du de valg? Jamen det finder de jo først ud af, når man har det skide godt. Jeg har jo masser af mennesker, som gennem hele mit liv har sagt, Kim, få nu den uddannelse, gør nu de der ting, og det der kommer ikke til at virke. Og lad nu være med det. Jeg har stadig venner med dem alle sammen. Jeg har venner, som jeg har haft hele mit liv. I dag sidder de og tænker, hvorfor gør jeg ikke bare det samme som dig, Kim? Nej, for de valgte at blive i samfundet. De tog den uddannelse. De har et 8-4 job. De har gjort alt, hvad de er blevet bedt om. De er bare ikke lykkelige. Mm. Og for mig, der lykke, det er jo ikke sådan en permanent holdning, at jeg render rundt og smiler med nej, det er, at jeg kan selv vælge. Jeg er ikke låst fast i et system, hvor jeg siger, ej, jamen det her, det er jeg nødt til. Ja. Så for mig, der er lykke. Jeg er ikke nødt til noget. Det er lykke. Mm. Så møder jeg udfordringer, ligesom alle andre, men jeg behøver ikke at gå på arbejde fra 8-4, og så først løse det, når jeg kommer hjem. Jeg kan træffe en beslutning nu, så kan jeg gå ud og gøre noget ved det. Det er for mig lykke. Ja. For jeg har de samme udfordringer som alle andre. Så det her, det tager du også nu, at du har holdt mange foredrag med Pernille og omkring ægteskab og bo sammen og sådan noget. Er det samme her, tillader du dig også at være fuldstændig ærlig over for din kone? Jeg er 95% ærlig over for min kone. De sidste 5% er mine. Ja. Hvordan mener du det? Altså 5% er dine. Er det fordi, at du også skal have lov til bare at være dig? Eller er det fordi, dem kan hun ikke tåle at høre? Det eller? Er både fordi, at der er noget, der er bare mig, som kan have alt muligt med opvækst og alle mulige forskellige ting at gøre. Men jeg tror på, at vi mennesker, jeg er mere ærlig over for mine tætteste kammerater, end jeg er over for min kone. Fordi de to forskellige væsener, vi er som mennesker, altså nu har jeg været gift på, nej, jeg har ikke været gift på gange, men jeg har haft to lange forhold, at når der er noget, som kan skabe utryghed hos din kone, så bliver det altid hævet op igen. Mm. Og det vil sige, at hvis du sår et usikkerhedsfrø hos din kone, så skal du selv leve med det. Min opgave som mand, det er at skabe tryghed hos min kone. Så hvis jeg lige pludselig har lavet et eller andet, hvor jeg tænker, okay, det kan godt slide lidt på min økonomi, så skal jeg ikke gå hjem og sige til Pernille, prøv at jeg lige gjort det her, det slider nok lidt på min økonomi. Fordi så har hun allerede set, at vi flytter fra huset. Og hvem er skyld i det? Det var i aften, jeg gik hjem og sagde det. Så der er visse ting, det informerer bare ikke om. Det kan jeg informere min kammerat om, hvordan fanden håndterer jeg lige det her, du ved. For det er min opgave derhjemme, det er at holde roret lige. Det er at skabe sikkerhed og tryghed og omsorg og forsikring i mit parforhold. Så de sidste 5%, det vil være fordi, at Pernille gerne vil have, jamen jeg vil gerne vide 100%. Fordi kvinder er jo enormt nysgerrige, de vil gerne vide alt, men problemet er, at de kan ikke altid håndtere de sidste 5%. Og det bliver så næste gang, vi er oppe og snakker om et eller andet, så hun siger, ja, men jeg stoler ikke rigtigt på dig din økonomi, for jeg kan huske for 2 år siden. Så tænker man, hvorfor fanden sagde jeg det dengang? Ja. Så nej, jeg har 5%, det er mit eget. Mm. Det er noget, jeg løser med andre maskuline kræfter, som har de samme udfordringer, som jeg har. Nu siger maskuline kræfter, så en af de ting, som vi har snakket om før, det er jo også den her mandlige lederrolle. Mm. Det er noget, du tager meget alvorligt, ikke? Altså den mandlige lederrolle, at vi træder karakter som mand. Jamen, men helt klart, jeg ser et samfund, der glider fra hinanden, fordi at den maskuline kraft ikke er der til at styre skibet. Det bliver en diskussionsklub, det bliver en strikkeklub, det bliver feminin pis, det bliver en dildo op i røven. Altså folk, de har langt mere travlt med, hvad de føler, i stedet for at gøre det rigtigt. Og der er jeg meget, meget alvorlig i min egen rolle som mand, at man skal kunne stole på hinanden, vi skal have loyalitet, vi skal slås for det, der er vigtigt, og vi skal nogle gange kunne træffe en beslutning, der gør ondt, uden at diskutere den. For nogle gange, så er der noget, der er åbenlyst, det her, det er vi nødt til at gøre. Mm. Og så er der altid, jamen det er jo synd, og det gør jo ondt på dem her. Ja, sådan er livet.
Livet gør ondt. Jeg kommer et sted fra, hvor jeg ved godt, hvad smerte er. Og jeg har været glad for det, fordi det har gjort mig til den, jeg er i dag. Så jeg ved også, at nogle gange så skal jeg træffe nogle beslutninger, der gør ondt på mine børn. Fordi at de har været vant til at få et hovedrøv, og den dag jeg stopper det, så vil de stå med en længsel for noget, jeg engang gjorde. Men jeg kan mærke, at det er vigtigt for fremtiden. Derfor må jeg sige stop. Og så kan man jo gå, at det er jo synd, du ved. Kan du ikke se, at de bliver kede af det? Der skal man nogle gange kunne træffe en beslutning. Jo, det kan jeg godt, men i længden, der bliver det her godt. Noget af det, som jeg oplever, når jeg som behandler har fat i en klient, det er jo også, at vi kan stå med nogle forældre, som har svært ved at tage ansvar for sig selv, og står med angst eller frustrationer eller et eller andet. Men så lærer de vel også deres børn ikke at tage ansvar. Jamen, der er ikke nogen tvivl om, at dine børn, de gør ikke det, du siger, de gør det, du gør. Så hvis ikke du tager din egen forældrerolle alvorligt, og er klar over, hvad er det, jeg viser, så tager du selvfølgelig heller ikke ansvar for dine børn. Dine børn, de vil gøre det, du gør. De er 50% dig, så alle de blokader, du har indeni, som du ikke selv tager alvorligt, dem kan du snakke fra nu af til juleaften, de løses ikke af dine børn. Dine børn kommer til at slås med de samme ting, som du slås med, hvis ikke du går forrest og løser det. Det er jo også, fordi vi lever i mønstre. Selvfølgelig gør vi det. Ja. Og vi er jo, altså, du er primær kærlighed, og på celleplan er de 50% dig, så de adopterer jo de samme udfordringer, som du gør. Så det kan godt være, at du kalder det her, jeg gider ikke det der. Men hvis du bund og grund ikke tør, jamen, så det, du kommer til at opleve med dine børn, det er, de tør ikke. Du har bare brugt et andet ord, at du ikke gider. Men indeni, der er du fyldt op med, jeg skal kraftedeme ikke derud. Og så får dine børn frygten. Så det er først, når du selv kan erkende det og selv gøre noget ved det, at du kan gå ind og begynde at ændre nogle af de ting. Så det er selvfølgelig igen, det er jo et ansvar som forældre og som voksen. Så vi tilbage ved lederrollen. Ja, lige præcis. Og den er jo taget ud af os, fordi vores samfund er slet ikke interesseret i den del af det. Det er kun interesseret i, at du går ind og lærer regning, matematik, du ved, og dansk og engelsk, så du kan komme ud på arbejdsmarkedet, få en uddannelse og tjene penge. Og så kan du læse en psykologibog og en forældrebog, og så har du ligesom nok til livet. Og det er jo bare en overfladisk tilgang til mennesket. Hvad gør det egentlig sådan ved dig følelsesmæssigt, når du ser de her mennesker, der kommer og har brug for hjælp, eller nu ved jeg, at du også behandler landsholdsspillere. Jeg er næsten gæt på, at uanset om vi er fru Hansen nede om hjørnet, eller mig, eller en landsholdsspiller, så har vi jo alle sammen de samme udfordringer med, hvad livet de kommer, der overfalder os med, næsten af følelser. Hvad gør det egentlig ved dig, når du ser, at samfundet egentlig er skruet sammen på den her måde? Sætter du dig fri på det her? Det er enormt. Det skaber en frustration. Man blander sig. Man blander jo sig med mennesker, som prøver på, som har fået lidt øje på den samme udfordring. Så man kan sige, at det, jeg gør i dagligdagen, jeg prøver at plante nogle frø hos dem, jeg har med at gøre, sådan at de kan få en friere tankegang. Eller en anden tankegang. Eller en rebels tankegang. Eller kunne sætte spørgsmålstegn til det, de oplever i dagligdagen. Fordi i bund og grund, så er mange af de udfordringer, vi løber ind i som mennesker, som vi har problemer med at løse, det er fordi, vi har fået en masse misinformation om, hvordan vi skal gøre det. Så går vi ned ad en sti, og det er en helt forkert sti. Altså, det er jo lige meget, hvad det er for en situation, som vi griber ind i dag, så skal vi jo have professionel hjælp til at løse den. Og årsagen til, at vi skal have professionel hjælp, det er fordi, vi har forladt vores egen sti. Så vi søger psykologer, vi søger alt muligt for at få styr på, hvad fanden er det, der foregår indeni. Fordi vi har ikke lært fra barns ben at mærke, hvad det er. Så i bund og grund, så er det er jo at mærke sig selv, træffe nogle beslutninger, tage nogle handlinger, så stå til mål for dem. Men så er vi tilbage ved at snakke ved individ, for det er jo egentlig kun individ, der kan gøre forskellen. Men, og du siger, at vi planter frø, men er der mere, føler du, der er mere, vi kan gøre? Altså, er der noget større? Fordi der er jo mange, der snakker om, der er et skift på vej. Altså, der skal ske skift. På en eller anden måde, så systemet skal nedbrydes, ikke? Hvis vi skal ændre et eller andet på det større plan? Altså, vi er der, hvor vi er i dag, hvor vores system det har skabt nogle sindssyge forretningsfolk, som er pissegode til at bruge vores system til at nå i den retning, som de mener er gode. Det er jo nogle af dem, der skal få øje på, at det her, det bliver ikke lykkeligt af. Nogle af de kæmpe store ambassadører eller entreprenører, som kan gøre den store forskel i vores samfund i dag, er også nogle af dem, der kan gøre forskellen den anden vej, hvis de finder ud af. Så de ændrer retning. Fordi det skal være nogen der kan lave en stor bølge. Fordi jeg synes, det går for langsomt. Så man kan sige, at der er jo 80-90% følgere i verden. Og de 10%, det er dem, der skal gøre forskellen. Så følger de resten med. Men de 10%, som er de store entreprenører, eller de store idémager, Jesus, eller hvad fanden vi kan kalde alle dem her, som gik ud og gjorde den store forskel, det er nogle af dem, vi skal have øje på. Det er nogle af dem, som der skal ind og gøres nysgerrige, og skal se en ny form for levevej. Og så kommer resten af sig selv, det er jeg sikker på.
hvis der er nogle af de store, der slår på trommerne, jamen så var det ikke længe før, at alle de små, de er ude at købe trommer. Så når vi kommer ned, nu er livets skole, det handler om den her bevidsthedsudvikling, at vi håber på at kunne, eller vi ønsker at hjælpe folk til at opnå en højere bevidsthed, så de kan tage ansvar for sig selv. At de kan mærke, at altså det jeg tror på, det er jo, at de begrænsninger, vi har i os selv, når vi bliver bevidste om dem, så fjerner vi nogle lag i os selv, så vi kan blive mere og mere bevidste, og vi kan tage mere og mere ansvar for os selv. Hvad ser du egentlig? Hvad er det, folk kan gøre at tage ansvar for sig selv? Altså, hvis du skulle give nogle råd til andre mennesker om, fordi vi kan jo ikke alle sammen flytte på toppen, og vi må starte os selv. Ja, hvad kan mennesker gøre? Men jeg tror på, at bevidste mennesker findes der ikke særlig mange af. Så derfor skal man gennem bevidste mennesker, skal der, altså når jeg snakker om de kort, jeg har på hånden, der skal jo et samfund til at være bevidst om, hvad det er for nogle kort, vi giver samfundet. Så hvis man går ind på allerede vuggestue og børnehave på skoleplan og laver, giver dem nogle andre kort på hånden, så selv ikke bevidste mennesker vil jo have nogle kortere forholdelser til, som vil give dem et bedre liv, fordi at de er nødt til at forholde sig til alle mulige ting, føle og mærke. Hvis man i skolen havde nogle fag, der drejede sig om, at hvordan socialiserer du? Hvordan anskuer du en følelse, der gør ondt? Hvad gør man ved følelser, som er frustreret? Hvad er det for et mindset, du skal have? Hvad er det, din adfærd gør over for dig selv? Hvorfor kan du ikke være sur, når du smiler? Hvorfor kan du ikke det? Så lever vi for os selv, jo. Nej, men det er fordi, du på celleplan taler til dig selv. Ja. Så når du smiler, sender du en fin ud i kroppen, så kan du ikke være sur. Så hvis vi lærer mennesker, hvor vigtigt et smil er, hvor vigtigt din egen adfærd er, vores nonverbale kropssprog, det er 90% af kommunikation. Men vi lytter kun til de 10%. Derfor er du lykkelig. Kroppen fortæller dig jo rigtig meget. Så når jeg fortæller dig, hold kæft, for ser du dårlig ud, så ændres din adfærd, og det er fordi, dit ubevidste tager imod det. Hvis du derimod smiler sig i ting, sådan har det slet ikke. Jeg har det pissegodt. Så sender du en energi modsat, og så tager du ikke imod det. Ja. Så når du begynder at tænke på din adfærd, og du begynder at man får nogle kort på hånden på din adfærd, din attitude, den er faktisk lige med din succes og din evne til at have lykke. Jamen så vil du opleve glade skolelærer, du vil opleve glade pædagoger, du vil opleve glade børn, fordi det er det eneste, der virker. Så sådan nogle små bitte kort, der kunne give mennesker det med fra start af, at det er langt vigtigere at kunne smile, end det at kunne regne. Fordi den dag, du skal bruge regningen, der kan du langt nemmere lære at regne med et smil på læben, end at blive presset ned i en skole, hvor du sidder, hvor du sidder sådan her. Fordi så lærer du ikke at regne. Noget af det, som Mettes største ønske er, det er jo faktisk, at der vil være et fag i skolen, der hedder følelser. Forhold os til følelserne, forhold os til, hvad det er. Det er jo vigtigere end regning og matematik, som du også siger. Men du siger jo faktisk også noget her, som jeg synes egentlig er nogle ekstremt gode værktøjer til alle mennesker, med at vores tankegang, det er jo noget af det, du arbejder med. At tage ansvar for vores tanker, og hvordan vi forholder os til vores følelser. Og det er jo nogle værktøjer, som du egentlig bruger rigtig meget, ikke? Jo. Altså, jamen, jeg bruger mange forskellige værktøjer, men jeg prøver på at simplicere det så meget som overhovedet muligt. Det, som vores samfund gør i dag, det komplicerer alt. Hvis du går til en psykolog, jamen, så skal du regne med, at du i hvert fald skal være der mellem 10 og 20 gange. Fordi når jeg har brugt 8 år eller 6 år på at læse til psykolog, jamen, så nytter det ikke noget, du kun er her en gang. Fordi så hænger min uddannelse ikke sammen med komplikationerne. Og i virkeligheden, der er livet pissehamrende simpelt. Start med at smile. Så har du allerede skåret din psykolog sige mig ned med 8, ikke? Altså, fordi du har lige pludselig ikke brug for det. Når du lærer at smile, så siger jeg ikke en skid at smile over. Jo, lige præcis, dit liv. Alle udfordringer, hvis du takler dem med et smil, jamen, så ligger løsningen lige ved siden af. Det er kun fordi, at vi lader følelsen styre. Jamen, jeg kan mærke, at jeg har det skidt. Jamen, så er min adfærd også. Jamen, så er min attitude også nødt til at gøre sådan her. Ja, så arbejder de sammen. Så bliver det noget rigtig lort. Så man skal altid trække den modsatte vej. Man skal skabe balance. Så hvis du har det skidt, jamen, så skal din adfærd kunne signalere noget modsat. Så bliver der balance. Så ligger løsningen ved siden af. Det vil give energi, det vokser. Lige præcis. Ja. Så hvis du mærker, at hold kæft, hvor har det svært, og du lader din adfærd følge med, jamen så bliver svært gang svært. Det bliver en depression. Og så er vi over hos lægen igen. Så i bund og grund, så er det jo det der med at skabe balance i livet, og være klar over lykke, det er ikke noget, der hænger på træerne. Det er jo alt sammen noget, vi skal ud og skabe. Du er nødt til at starte med et smil. Jamen jeg har ikke lyst til lykke, så er du ikke lykkelig. Altså, vi er alle sammen nødt til at lægge en investering ind. Vi er alle sammen nødt til, at du kan ikke blive verdensmester i svømning uden at få våde fødder. Det er umuligt. Og sådan er det også i livet. Altså, du kan ikke blive lykkelig, hvis ikke du smider noget ind i karusellen. Du kan ikke forvente at sidde og blive lykkelig, at så, jamen, så foregår alt udenfor mig, og så bliver jeg glad. Alt er en investering. Du er nødt til at lette røven, du er nødt til at have gummisko på, du er nødt til at komme ud og gøre noget ved det. Det kommer ikke af sig selv. Der er intet, der kommer af sig selv. Intet. Altså, det du gør mest, det er det, du bliver bedst til.
Jeg kender rigtig mange, der er pisse gode til at være sure, pisse gode til at ligge på sofaen. Det var bare ikke det, de ville. Men nu har de gjort det så lang tid, så det er det, de er blevet bedst til. Mm. Så hvis ikke du tager en afgørende kontrol over dit eget liv og beslutter dig for, jeg vil gerne være god til at være glad. Jeg vil gerne være god til at gøre noget for andre mennesker. Jeg vil gerne være en god mand. Jeg vil gerne være en god far. Så har du fået en retning i dit liv. Så giver det mening. Hvorfor skal jeg huske at smile? Jamen det er fordi, jeg har en retning. Ligesom når jeg er fodboldspiller, der gerne vil til Juventus, men jeg kan ikke få dem ned på træningsbanen. Så er der en ubalance i deres drøm. Så kan jeg fortælle, at du bliver med ulykkelig, for du kommer aldrig til at nå din drøm. Mm. Der skal ligesom være, hvis du gerne vil være glad, jamen, så er du også nødt til at starte med at smile. Du er også nødt til at gøre nogle ting, der gør dig glad. Altså, det er jo, vi har skaffet et samfund, der regner med, at samfundet tager sig af det hele. Altså, hvis ikke du har arbejde, så får du penge ned på kommunen, ikke? Ja, så kan du så gå der i 2 år. Hvad har du så lært? Ikke arbejde i 2 år. Det er du blevet pisse dygtig til. Det vil sige, at samfundet har hjulpet dig til, at du ikke er særlig god til at arbejde. Så også dem, der får mest ud af livet, eller dem, der får mest ud som professionel fodboldspiller, det er vel dem, der går ned og så lægger den ekstra træning? Ja, med et smil på læben. Ja. Fordi hvis de går ned og siger, jeg vil gerne være professionel fodboldspiller, så nu træner jeg hver eneste dag, men de er styret af noget negativt, så bliver det ikke. Ja. For det er en passion. Det er en glæde. Det skal give mening. Det skal hænge sammen med, at det ikke bare er en drøm, jeg har fået, fordi alle gerne vil have det. Nej, jeg skal kunne mærke det. Så jeg siger, kæft, man, det bliver fedt at komme ned og træne. Ikke? Og i morgen, når jeg ikke gider, så gør jeg det måske alligevel, fordi jeg ved, at i overmorgen, der vil jeg godt blive rigtig glad for det. Men de mennesker, som prøver på at bilde sig selv ind, når de går på arbejde, for eksempel, at når vi bare jeg smiler. Nej, hvis ikke arbejde giver mening, og det er jo det, der i dag, der er så meget jobs, der er så mange ting, der slet ikke giver mening for det enkelte individ, så de kan ikke bevare motivationen. Mm. Det skal være noget, de kan mærke. Og det ligger jo i det frie valg. Som jeg siger, hver eneste morgen, når man står op, så bør man have et valg. Der er en coach, der hedder Kyle Cease. Han sagde her den anden dag, eller jeg hørte ham sige, at når vi arbejder for at tjene penge, så får vi kun det, vi skal bruge for at overleve egentlig. Fordi det er derfor, vi kæmper. Men hvis vi går ind og arbejder af ren passion, og det er lysten, der driver værket, så er det der, vi vokser. Og det er der, vi faktisk begynder at tjene på flere plan. Mm. Jamen, jeg plejer at sige det sådan, at jeg kender rigtig mange, der er så fattige, at de kun har deres penge. Mm. Forstod du det? Mm. Ja, det er fordi, du er fattig uden alt det andet. Ja. Jeg kender masser af mennesker, som har røven fuld af penge, men de sidder stadig heroppe i parterapi og har det rigtig skidt. Jeg kan ikke købe dig til lykke. Lykke, det er en følelse. Når jeg går ud og tænder mit bål, kysser min kone og sidder med et glas rødvin, så er jeg lykkelig. Selvom jeg ikke har en krone. Så lykke, det er noget, du skaber i dit eget sind. Det er en følelse indeni. Det er en følelse af, det er noget, jeg magter. Det er noget, jeg kan håndtere. Det er noget, jeg kan skabe. Sådan her. Visse mennesker, de har gjort lykke til noget, som det ligger helt derude, for det er det store hus i Hellerup. Det er den store yard. Det er rejsen til Spanien. Det ligger derude, så vi lige præcis ikke kan nå det. Jamen, så bliver du ulykkelig. Men når du gør lykke til noget, du kan tage en lille bid af hver eneste dag, så er det jo så nemt.